Yes, det tænker jeg nok. Den er crashet igen efter få minutter. Jeg har nærmest dog nok noget at genstarte. Det gør den altså nogle gange, så det er sådan lidt irriterende gjort 1000 gange eller sådan noget. Så man kan ikke gøre noget. Man kan kun lukke den igen. Men jeg tænkte på, mens jeg så Netflix, så vil jeg uploade den der American Truck Simulator video med dropper, så det er nu. Du kan ikke uploade den nu, det ved den ikke nu. Nu er jeg lige starten igen. Jeg vil bare forsøge at se så meget af den der Netflix inden min Netflix-konto. Nej, jeg vil nød. Ja. Skov. Jeg siger, jeg vil forsøge at se så meget af den der åndssvage Star Trek, inden min Netflix-konto lukker.